flere, men de havde ikke gjort noget, så nu har man ikke skudt. Ja, sådan en MC, hvad kalder vi den? Kiev-tur. Og så det deroppe, det ligner nærmest sådan en østeuropæisk ombygning. Man kører ordentligt på den der nu. Og kigger på Jesper, den der BMW. Jeg kan se, at tyskerne har Peter Madsens ubåd. Nej, jeg tror Peter Madsen vil være misundelig der. Fanden er slut med ham. Kan I se det? Det er sådan 2-3 meter langt. Klejende kraft. 1400 heste. Kan den også sejle på el? Ja, så er vi inde i maskinrummet. Der er mange, der har drejet på. Håberne, de ryster hele skroget, ikke? Og man står hernede. Det er så dieselmotoren, det her. Og det er så Søren og Brian, der prøver på at komme ind igennem døren. Ja. Godt, man ikke lever nede i sådan en her. Det er så køkken og emhæld. Så har vi gryden. Så er vi inde i noget mandskabshalløj. Der kan man deroppe. Der kan man komme op simpelthen. Til periskopet der. Nej, det er oppe på dækket. Så kan man se her, kan man se her. Der er dæk i også. Det er periskopet her. Der er dæk op over. Du kan Ja, kigge ned der. det er der. Det er der. Der må vi sgu ikke komme op. Tænk, at de kunne løbe hjem med Steve. Det er sådan. Der er i gang. Her med her. Hold da op. 7. Så har vi lige en lille torpedo her. Så det de snakker om et torpedorør nede i den anden ende, det var nok ikke et torpedorør. Det var nok et mandskabshul. Hvad tror du så, det var? Det ligger lidt på kødrøren. Det var torpedo. Det var sgu bagud. De må huske på de her maskingevær, når de dykker vand, så er det fint det. Der skal godt nok være disciplin nede i sådan en kasse der, hva'? Ja, det har du fuldstændig.